at Fug Skate præsenterer i samarbejde med Sidewalk Skate Shop en trayflip contest. Konkurrencen den går ud på at lave en trayflip, og det kan være flat. Eller det kan være ud over et gap. Okay, den her konkurrence er der også præmie, og tredjepladsen vinder den her super seje Sidewalk-jakke i en XL. Og andenpladsen, han kan vinde de her Sidewalk 54mm hjul, som er fucking gode til streeten og minis, plus et par skruer. Førstepladsen, han vinder det her Trey Flipper bræt. Det er Sidewalk 8-1, og det går direkte til første præmien af vores Trey Flip Contest. For at deltage i konkurrencen skal du gå ind og uploade din trayflip på vores Facebook-side af Fug Skate, og så skal du gå ind og like og dele både af Fug og Sidewalk Skate Shops Facebook-sider. Senest frist for at sende videoen ind er den 12. maj, og så allerede igen den 13. der har vi fundet en vinder igen.